Hvordan synes du, det har været at være til institutmesterskab her i Sønderjylland? Jamen, det har været fantastisk, og jeg er meget imponeret over, at standarden er så høj. Men der må jeg også sige, der har de 2 dansetrænere her, der som nogle af de få i landet mestre både latinamerikansk standard, hip-hop, funk, altså simpelthen kan det hele, og det er et stort plus. I dag, hvor alle er specialister, er der egentlig så få, der magter det hele. Og det gør det kan man også se på dem, altså på børnenes dans og på de unges dans, at de lærer flere stilarter. Og det er jeg meget imponeret over, at de lærer flere stilarter på samme hold. Det er ikke noget, man ellers har brugt før i tiden. Det er meget smart, rigtig godt gjort. Og børnene virker glade og helt frie. De er ikke nervøse, når de går ind. Altså, det har været en stor fornøjelse at være her. Lars Christensen er en af dine tidligere protégéer. Hvordan gør han arbejdet med at føre dit arbejde videre her? Ja, men meget fint. Hvad jeg oplever meget her, som man ikke oplever ret mange steder, det er den disciplin, der er. Fordi jeg har jo altid sagt, at det vigtige, når man skal lære folk virkelig noget, så er der at have deres koncentration. Det kan du kun få, hvis der er disciplin og nogenlunde ro på holdene. Og der kan jeg se, at de kommer flotte indmarcher, og de står flot og hører efter og bevæger sig flot, uden at de derved bliver kedelige. Det er sådan en balance, man skal finde, og det synes jeg, at Lars han mestrer enormt. Det er noget, jeg bruger meget selv. Det her med, at man skal have disciplin, men samtidig glæden selvfølgelig. Vi har lige haft mesterskab i Kolding her, hvor Step by Step klarer sig rigtig flot. Er der nogle fremtidige konkurrencedansere i nogle af de dansere, vi ser her i dag? Ja, det er der ingen tvivl om. Jeg har virkelig set nogle talentfulde dansere, og sjovt nok også nogle af ægteparerne, der har virkelig ballon og fornemmelse for bevægelse. Både de helt små og de store. Jeg synes, at har afgjort noget talent at bygge på. Du er som dommer i dag. Hvad er det, du kigger efter, når du ser på de her unge talenter? Ja, men det er jo mange ting. Det er jo det, vi er uddannet til år efter år efter år. Ikke? For det første musikaliteten, og derefter alt det, man træner med, at kroppen skal egentlig fra starten se ud som det, man ser i en anatomibog. Altså, du har en centerlinje, du er lige begge sider ens. Du må ikke være skæv, du danser. Og så er det selvfølgelig fodarbejdet, hæl og tå, fordi det er meget vigtigt. Dansen bliver meget, meget smuk, hvis man placerer sine fødder rigtigt i gulvet, og det er klart, det holder jeg øje med. Hvad er det vigtigste for dig, man skal have som danser? Ja, altså musikalitet er jo alfa og omega. Det er der mange, der har, og har man det ikke, kan man egentlig godt lære det. Det der, man kan godt lære at høre musikken, men medfødt musikalitet og også en stærk krop, vil jeg sige. Altså, de, der sidder ved computeren 8 timer om dagen og aldrig bruger deres muskler, vil ikke have så let ved at danse som de, der er lidt mere aktive.